Oh, hello. I just got home from the zoo. Want a balloon? Okay, hvad så alle sammen? Det er MG Jørgensen tilbage med en ny video. Det er en video, men det er ikke en så lang video. Det er bare fordi, at jeg har arbejdet lidt på et projekt faktisk resten af dagen. Siden i eftermiddags, så det er lang tid. Og tak til min lille søster, fordi hun var lige kameramand 2 sekunder. Gå ind og følge hendes YouTube-kanal. Den anden gang, Mark Jørgensen, hun er 1 subscriber for at få 10, så det er cool. Jeg kan huske, at det skete for mig. Det var meget fedt, men nok om det. Nana, gå lige væk. Du må godt gå ud herfra nu. Nana. Oh my god, de hører bare lige efter, okay? Okay, men det jeg faktisk skulle fortælle var, jeg har arbejdet på et projekt siden i eftermiddags. En musikvideo, eller ikke musikvideo, men hvor jeg har translated musikvideo. Det er en dansk sangers sang, som er på engelsk. Ja. Hvis I godt kunne tænke jer at høre den danske version, som jeg sidder og translated lidt på her i løbet af eftermiddagen, så gå ned og like den her video. Hvis den her video får tre visninger, så laver jeg den. Og så kan I så selv bestemme, fordi jeg har lidt overvejet, om jeg skulle prøve at synge sangen, eller om jeg skulle få Google til at, altså Google Translate til at synge den. Så enten så kan I I skal i hvert fald om alle de omstændigheder se den her video. Når den får 3 visninger, så finder vi ud af hvad det er. I kan skrive jeres svar, hvad I godt kunne tænke jer, hvem der skulle synge den. Og ellers så bare se den, og så finder jeg ud af hvem der skal synge den. Det var det, vi ses, like og subscribe, og så ses vi i den næste video. Moin.